Hvad jeg godt ville vide om matematikundervisning på VG, det var især det faglige niveau. Det er meget højt fagligt niveau, vi har her på VG i matematik. Det er vigtigt, at man ligesom har et kendskab til de elektroniske værktøjer, vi har her på VG, som GeoGebra og Excel. Det er vigtigt, at du ligesom har en grundforståelse for, hvordan man bruger det. Og så vil vi selvfølgelig gå mere i dybden med det, når vi kommer ind og skal lave funktionsanalyser og differentialregning og vektorregning, og så der lærer vi ligesom nye ting, altså vi bygger ligesom oven på det, vi allerede kan i forvejen fra folkeskolen. Selvfølgelig er der hjælp, man kan hente både fra lærer og ens kammerater i klassen. Jeg synes, det er meget nemt at følge med fra folkeskole til gymnasiet, fordi man har det her grundforløb, hvor man kan ligesom få opsummeret alle de ting, som man kommer til at gå igennem her i gymnasiet. Jeg har været på MatX, og det var fordi, at jeg scorede for lidt i den her screening, men det har hjulpet mig super meget, fordi jeg havde været på efterskole året forinden, så jeg havde gået glip af rigtig mange matematik-ting. Her så lige få genopfrisket i det her med MatX, sådan så jeg er klar til det rigtige gymnasie. Føler jeg mig presset af afleveringen af matematik? Det vil jeg sige til en vis grænse. Det er vigtigt, at man vedligeholder sit niveau, og det er vigtigt, at lærerne også kan se, hvor man ligger i forhold til undervisningsmaterialet, om vi skal uddybe mere i det, vi har haft om. Afleveringerne, de tager lidt tid, men alligevel så er det ikke nogle store afleveringer hver gang. Men hvordan bliver man god til matematik? Hårdt arbejde. Hårdt arbejde. Hvad er bedst ved matematik? Det er nok det her med, at vores timer er meget livlige. Vi gennemgår måske lidt bevis, og så kommer vi op til tavlen og ligesom fortæller. Føler jeg, at matematik er blevet sjovere? Ja, det gør jeg bestemt. Er det svært at have mødt på A-niveau på gymnasiet? Nej, det er det ikke, fordi vi har virkelig gode lærere, som hjælper os meget i undervisningen, hvis vi har brug for hjælp. Der er også lektiecafé efter skole, som man kan komme til. Vi hjælper os hinanden både i klasserummet, men også ude for klasserummet, når vi for eksempel har afleveringer. Så det er også en rigtig god ting. Om der er en god arbejdsstemning i matematiktimerne på VG, det føler jeg helt klart. Der er en god ro, og der er høj faglighed. Jeg synes helt klart, at man får meget ud af af timerne, man er i. Hvorfor er det, vi laver mat både i hånden og på computer? Ja, vi laver mat i hånden, fordi der kommer i 3.G kommer eksamen i hånden, og der kommer også en eksamen på computeren, så derfor gør vi det også på computeren. Det giver faktisk rigtig god mening. Undervisningen den forløber sig sådan, at vi ligesom har en læselektie til hver time, og det er ligesom et nyt emne hver time, og det er ligesom vigtigt at være fokuseret og deltage i timen, så man virkelig har de her emner, altså ligesom kan forstå de her emner. Alt i alt føler jeg, at det vigtigste ved undervisningen, det er som sagt bare at følge med og læse lektierne inden og være parat i modulerne og prøve at række hånden om. Stille spørgsmål, hvis der er noget, du ikke forstår, og så gør det altså ikke noget, hvis man tager fejl eller hvis man i starten kommer på MatX eller noget. Det vigtigste er bare, at man selv føler, at man har styr på emnerne og det, der bliver taget op i timerne.